Ja. Right here, baby. Mami er spansk talende, anmæste, men også charmerende. Min eneste kvinde, men rolig, jeg skal nok tage flere med. Du ejer festen, og mine piger, de giver den op og drikker. Natten er vores nu, men ingen ved, hvad dagen bringer. Sover aldrig, de fester til skærmene, de falder på os. Sømmer i bund, som om strisserne, de kalder på os. Marker, jeg kender livets mørke side bedre. Hård sex på hvide læder, kald mig lidt og ride videre. Lad penge for dinosaurerne kom. Is på, vi holder det i Københavnerne som kan lide pige nøgen. Se med kokain nøgen, har ikke lukket dem i snart 9 døgn. Vi begge så er lige nøgen, hvis de kan det. Ikke været i studiet 2 dage, allerede for hjemve. Vi klarede den ud af mudder, blev ikke født med nogen sølvske. Træningssæt, folk de stiger som om det var LV. Ikke færdig med de sædler, før der flere end jeg kan tælle til. Færdig med at elske det, kun pengene jeg har lyst til.